Backstab! What? Okay, lige meget. Giv mig lysvær. Øjeblik, vent på. Kom, Kim. Nej. Kom, Kim. Backstab! Hej, det er Gomgina, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Ancient Warfare 2, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er. For min, den er rigtig, rigtig god. Hvorfor skal du det? Vi skal til at spille endnu mere Ancient Warfare 2. Så jeg lavede et afsnit af det her for noget tid siden, og det ser ud som om, I virkelig godt kunne lide det, og gerne vil tage endnu mere. Jeg tror, at afsnit ligger på 25.000 visninger og sådan noget, hvilket er rigtig, rigtig godt for mine videoer. Så det betyder selvfølgelig, at vi tjekker det ud igen. Jeg har ventet en lille smule for at sige, at der skulle komme en opdatering, og den er nu kommet, mans. Der er kommet en opdatering. Den hedder, vi kan se det, Full Release Update 3. Det update sidst, vi spillede, var det update 2. Nu er vi ved update 3, og der er en masse ting, vi ikke har undersøgt i spillet og udforsket spil nu, så vi har super meget at finde ud af. Så hvis det er noget, I gerne vil se endnu mere af, så er der masser af materiale til at lave, i hvert fald et afsnit mere end det her. Så fortæl mig det i kommentaren dernede, og fortæl mig det ved at smide et like også, hvis I godt kunne tænke jer endnu mere Ancient Warfare 2. Der vi går. Men en af de nye ting, der er kommet, er The Story of Lords Bundle. Og jeg kigger en lille smule, og det ser ud som om The Story of Lords er sådan en level bundle, der er kommet her. Jeg er ikke helt styr på det, men Mac, kan vi downloade den? Okay, det gik pænt, der var downloadet. Super interessant. Men så den kunne vi spille level bond. Hvordan spiller vi? Hvordan spiller vi så? Scene stall. Okay, så spiller vi bare sådan. Så den kan vi spille. Og så er der nogle af de andre game modes her. Gladiator Arena, som vi synes også lyder meget sjovt. King of the Hill, som også, vi ved altså, hvad det går ud på. Noget Conquest. Og der var noget Custom Battle, hvor vi kan bygge nogle slotte og prøve alle mulige ting ud. Jeg synes, vi starter med, skal vi ikke starte med? Lad os starte med Gladiator Arena og se, hvad det går ud på. Jeg tror, det er sådan noget. Okay, hvordan er? Okay, hvordan er det sådan der? Jeg tror sådan set bare, at vi skal prøve at overleve så lang tid som overhovedet muligt. Og så skal vi... Okay, kan vi få den der? Giv mig den der. Jeg vil have det der svær i stedet for. Okay, det var et problem. Jeg vil have det andet svær. Hallo? Sådan der. Okay, den der økse vil jeg også gerne. Åh, ja. Sådan. Og... Prøv at høre, hvordan publikum er fuldstændig vanvittigt for Comkeen. Kan vi få den der? Hvordan er det så med skjold op? Okay, hallo. Hallo. Okay, vi skal have et svær, jeg kan meget bedre. Okay, hvad er det der? Det kan jeg ikke bruge sådan. Flammesmid. Fik 6. Det er overhovedet ikke nok. Det er overhovedet ikke nok, dudes. Jeg vil have... Okay, problemet er, at jeg ikke fik et ordentligt svær til start, men den der økse der var lort. Vi skal have et svær, fordi når først jeg får et svær, så er jeg fuldstændig uovervindelig. Hallo. Sådan der. Det der vil heller... Prøv at se om det er, han har 200 nunchakuer. Hvad sker der? Nej. Sådan der. Jeg har lidt glemt, hvordan man samler svær op. Det var overhovedet ikke nok. Jeg tænkte, vi kunne nå op på sådan 100. Jeg tror, hvis vi får det rigtige våben. Ikke heller ikke det der. Hvis vi får det svær, jeg så godt kunne lide. Kan du huske, der var et svær, jeg super godt kunne lide? Så tror jeg altså, vi uden problemer kan få 100 eller sådan noget her. Hallo. Okay, hvad er det der? En bjørn? Eller sådan noget? Kan de... Der er en ulv? Hvad skal jeg skabe for en ulv? Hallo? Hvordan dræber den? Jeg har lavet mistet her meget liv. Jeg har ikke fået det rigtig svært endnu. Gå væk med jer. Jeg skal have mit svær. Okay. Okay, vi fik ham der. Død svin. Han har sværet ham der. Okay. Okay. Dø alle sammen. Okay, der var 0, der døde. Super. God start. Hallo. Jeg er ikke klar endnu. Og endnu en ulv. Der er sværet. Vi har sværet nu. Nu er vi uovervindelige. Kom, hende har sværet. Dø, ulv. Sådan der. Hallo. Det larmer en lille smule, når de render rundt. Men prøv at se, når vi har sværet, så kan vi bare gøre sådan der. Sådan der. Og... Jeg sagde, de slår hinanden ihjel også nu. Man dør så nemt. Kom nu. Hvis den første har sværet, det havde han ikke. Hvis du har... Nej. Ham den næste har et svær, jeg kunne bruge. Hallo. Sådan der. Nej. Stop nu. Med at dræbe mig så hurtigt. Okay. Kan vi kan ikke kigge op eller noget? Okay. Se alle folkene.
Åh, de er kommet for at se Kompkin dø. Okay, 0 kills. Han har sværet! Ja! Nu er vi overvindelige til at starte med. Han samler også skjoldet. Cool. Sådan. Åh, jeg var lige ved at smide svær. Gå væk. Hvad sker der? Så! Trippelkære. Sådan der. Ej, vi tog skade der. Åh, flammespid. Godt at ramme sin ven. Hvorfor er jeg så dårlig til dig? Okay, slå en anden ihjel. Det kan vi også bare. Kan jeg vide, om det tæller som et kill for mig, når de slår en anden ihjel? Hvor fuck dør de ikke? Vi skal over og bade os til det her. Yay! Woohoo! Kom kin. Okay, nu dør du. Sådan. Åh, oh, vi er næsten døde. Åh, der kommer ulvebatterne. Gå væk. Jeg skal... Okay, ny high score. Vi er nødt til at finde ud af, når de slår hinanden ihjel. Får jeg så points for det, eller? Det er de lige ved. Får jeg mere liv ind? Jeg regenererer liv. Okay, der mister vi lidt liv. Sådan. Slå lige hinanden ihjel, så jeg kan se, om... Sådan der. Jeg ved ikke, om det var mig, der slår ihjel. Åh, ja, jeg er sindssygt nu. Det kan være, at vi skal arbejde på at regenerere liv, måske. Jeg ved det ikke helt. Tager vi dig. Sådan der, og så tager vi dig. Ej, jeg misser den. Åh, vi er lige ved at dø. 20 kills er vi oppe på. 20 kills. Er vi tæt på en ny verdensrekord? Jeg tror det ikke. Er der federe skjold? Der er federe skjold i år, det tager vi. Thank you. Hvor meget det larmer. Hvorfor dør det ikke? Okay. Ny high score. Vi fik 20 kills. 20 kills er min akkord. Det er ikke særlig mange. Jeg synes, jeg har set nogen få sådan 100 eller sådan noget uden problemer. Men okay, du er Gladiator. Og der er mange flere game modes her. Jeg tror, King of the Hill er vel noget sammen. Jeg synes, vi skal kigge på den her level bundle. Wow. Vi kigger lige på den her level bundle, som er noget af det nye, der kommer i den her opdatering her. Så hvis nu klikker expand her. The journey begins. Og jeg vil sige, hvis det er lige så kedelig en kampagne, som den vi spillede i sidste afsnit. Fordi det, vi må indrømme, det var jævnt kedeligt. Og det var det samme med næsten alle sammen. Så ved jeg ikke helt, hvad vi gør. Men jeg tror, nu prøver vi. You can choose. Kan jeg vælge noget her? No. Play. The first lord to kill is the lord of vikings. Han lever ikke så langt herfra. Equipment. Så kan vi vælge her. Sword, battle axe, bicenter, fork, karma. Katanaen, den vil jeg gerne have. Skjold. Nå. Skal det der skjold? Distance, boo, crossbow. Var det ikke? Crossbow var sindssygt. Siege er der ikke noget af. Okay, armor. Ultra. Kompkin skal bare have ultra, tak. Ultra. Vi kan godt være, vi skal prøve at tjekke de andre ud også. Nu har vi noget armor, det har vi ikke haft før. Kan vi vælge nogle af de her? No. Jeg tror, vi kan ride på nogle af dem her, men ikke i den her bane. Okay, sådan der. Okay, play. I'm good. Jeg har venner med. Kom alle mine venner. Flæk dem. Prøv at se den der. What the crap? Okay, så langt så godt. To nede. Kompkin 1, alle de andre 0. Prøv at se, de her hester sådan noget i baggrunden. Var det mig, der fik det der smid på mig? Okay, det tror jeg ikke. Jeg synes, jeg er svært ved at se noget her for den her kameravinkel. Okay, vi kan bare se det indenfor. Sådan, det er kameravinkel. Shotguns, what the crap? Skal ikke skyde mig med de der shotgun? Hvad skete der for mine venner? Kom nu. Sådan. Det kan være, vi skal prøve den der gun der. Kan vi gøre noget ved dig måske? Okay, mit våben er væk. Yep. Hvordan var det, jeg skiftede? Hvordan skifter vi til... vi burde kunne skifte til nogle af de andre våben, ja. Pick up stuff. Okay. Han er nede, ham der. Kan vi... Oplæg, kan vi lige se, hvordan vi skifter til... Kan vi det gøre det? Kan vi gøre det? Nej, okay. Ingen keys her, så vi må så finde ud af, hvordan vi skifter senere. Hvad har jeg våben nu? Ikke noget våben. Hvorfor fuck er mit skjold? Det er svært. Okay, nu har vi det der. Jeg vil have min katana, den er meget federe. Det der skjold er meget fedt. Hold op med det.
Hold op med det. Den er armor. Jeg vil have det. Så er det, vi kan ride på hesten. T to use horse. Na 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 na. You were destroyed. Den var useless, den hest jo. Okay, der er Kong Kane og mine to archer dudes her tilbage. Og jeg tror, vi klarer den nu. Fordi ham her dør nu. Sådan der. Der var ikke meget rustning, der hjalp ham. Lad os sige sådan. Men jeg er rimelig sikker. Jeg føler mig rimelig overbevist, at vi klarer dem nu. Vi har tre tilbage. Og vi skal bare have mine to armor dudes frem her. Eller mine to archer dudes her frem. Så klarer de den. Så klarer de den. Gå væk, hest. Hallo. Sådan der. Skyd dem nu. De gør ikke engang noget. Vi vinder jo. Vi vinder jo. Okay, nu dør jeg sikkert her. Vi gjorde det. Blue guys, one man's next level. The Lord of Vikings is primitive. Han bor i et træslot, men han er stærk. Er der slot nu så? Der er et slot! Okay. Så vi har nogle siege thingies. De er mange. Jeg holder mig bag de her. Ja, kom King gemmer sig hernede, tænker vi. Ser vi, hvad der sker nu. Hvem er der skyder de der? Det er dem dernede. Sejt. Sådan. I kan ikke noget. I kan ikke noget. Kom King er den bedste. Ham kan ind i tæske. Kom, Kina er bedst. Vær sikker en hest. Kom så. Okay. Sådan. Så kan vi bare flække nu. Kom, Kina ind. I'm in the base. Okay, der tog lige sådan en der. Sådan, mand. Sådan der. I skyder løs på mig, mand. Hvordan kommer op for dem der? De er ved at smadre den. De er ved at smadre slottet. Nederen for dem. Mega godt for mig. Alright. Vi bevæger os videre ind i basen. Der er mega mange tilbage stadigvæk. Kan jeg gøre noget ved de her? Kan jeg ødelægge dem her på nogen måde? Jeg ved det ikke. Okay, nu går det helt galt. Sådan der. Okay, det er sådan, at de ødelægger det for mig. Jeg behøver ikke rigtig gøre noget. De her går bare fuldstændig amok. Jeg kæmper mig her bag min... nej, Frederik, hvad skete der? Nej, det er forfærdeligt, du er død. Det må gøre rimelig alder. Okay, så er der... Det her, det er vikingekongen, må det være, ikke? Så... Hvornår går de her mok her? Fordi dem skal vi nok passe en lille smule på. Det må gøre pænt alder at have sådan en der siddende lige i hovedet. Men de virker rimelig kolde, mine folk her. Hvad gør de hernede? Har I tænkt jer at komme med frem eller sådan noget? Gør de noget? Jeg har ingen idé. Okay. Det er op til... nej! Min mænd dør! Det er op til Komkin. Nej! Det er op til Komkin og klarer jeg der nu. Sådan der. Dø, Komkin. Vi kan ikke gange nede. Og nu falder det helt fra hinanden. Okay, jeg er lige ved at dø. Sådan! Okay, skal vi bare smadre de her åndssvage archers? Jeg ved ikke... Jeg burde kunne komme op til på en eller anden måde. Jeg kan ikke gøre en stadel her. Okay, giv mig sådan en der. Jeg skal kraftigt vise dem, hvordan man... det er svært det her. Jeg kan ikke se, hvad jeg skyder efter. Okay, sådan kaster vi buen. Det er et stort problem. Hvordan skal jeg få dem der? Okay, kommer de med frem dem her? Hallo? Kan overhovedet... Okay. Hvad er det meningen, jeg skal ramme her? Ingen idé. Okay, men nu sker det. Ja. Vi er sindssygt i det her spil, jo. Okay. Vikingkong er nede. 1-0 til Komkin. Mega sejt. Skal vi tage en level mere og se, hvad der sker? Lad os lige prøve at se, hvad der står. The Lord of Silver. De spiller også CSGO, det her. Protect the wall to the north. Time to head towards its castle. Mega nice. Alright, de starter simpelthen med at komme ridende på en hest på mig. Til heldigvis har jeg et okay svær, ikke et fantastisk svær. Sådan, dø hest, dø. Nej, Frederik. Okay, der er kun Komkin og Sebastian tilbage her. Til gengæld, hvor er mit armor hen? Hvorfor har jeg ikke noget sindssygt armor? Hvorfor er der kun ham der? Okay. Okay. Rip Komkin. Øjeblik, lad os lige prøve at se, hvad der sker. Kan vi ikke vælge noget fede armor til de der? Fordi der er der pænt nederen. Hvis nu går herhen. The way to the north. Play. You can choose stuff. Play. Equipment. Sådan der. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor det er reset. Det gjorde det af en eller anden årsag. Vi skal have vores katana. Er der andre fede våben? Knife! Den lyder nederen. Nail, pike, spear, axe. Tantosword. Det har vi ikke prøvet, har vi? Warhammer. Woodstick. Den lyder nederen. Longsword.
Ved du, lad os prøve den her Tanto. Og så tager vi den der. Vi skal have ultra armor. Selvfølgelig skal vi have skal vi prøve den der spiked? Nej. Kan man ikke være spiked? Hvor ultra her? Hallo? Hvorfor er det? Okay, vi kan ikke vælge de dyr nu. Distance. Jeg har stadig fundet ud af, hvordan vi skifter den. Det kan være, vi lige skal undersøge det måske. Okay, jeg har løst gåden. Hvis man kan vælge enten at være melee eller distance. Man kan ikke have begge dele. Så jeg kan vælge enten at have en crossbow, som også kunne være meget fedt. Eller det her, prøv at se der heavy sword thing. Ja, den tror jeg, vi tager. Vi prøver den her først. Og så kan det være, at vi hopper på... det kan være, kan vi vælge nogle af dem her? Nej, det kan vi ikke. Ja, og den viser dig det her. Okay. Så går det heavy sword der. Og så er vi ellers klar til at gøre. Go. Så man kan vælge, hvad for en hvad er. Det giver mening også. Giver mening. Okay. Hallo. Dø. Hvad skal ske for med superheltene? Okay. Og sådan. Tag din ven der. Nu flækker jeg dig her, og så ses vi i helvede. Okay, det gjorde dine venner for mig. Super, det elsker. Det synes jeg mega fedt. Kan I også tage der nogle af dem? Au. Kan I flække jeres venner der? Au. Okay, jeg gør det. Hvorfor? Kom nu, så Frederik eller Sebastian, og jeg ved ikke, hvem af dem der er hvem. Gør nu noget. Au. Det er mega svært der. Sådan. You were destroyed. Why? Okay, nu går vi foran. Vi går forrest, og så charger vi lige ind her. Sådan der. Okay, vi er allerede næsten døde. Au. You left this world. Hvordan spiller vi det her mere taktisk? Prøv at vi sidste gang som melee her, og så kan det være, at vi skifter til en range bagefter, for det kan være, det der skal til måske. Okay, jeg kunne have brugt hesten, men i stedet for, så slagtede hesten. Det er også fint. Jeg gør ikke meget. Okay, nu skyder den der også på mig. Ja. Sådan der. Se, de her synes jeg er svære. Okay, så døde han bare i et slag. What the... Nu prøver vi at være ranged, og ser vi, om det er bedre. Alright. Nej! Okay, hvis I lige klarer det der, så... Jeg har det bedst med folk, der står stille, tydeligvis. Kan jeg flække dig sådan her? What? Okay, nu går de fuldstændig mok. Skyd! Den prallede af på hovedet af ham. Hvad sker der? Sådan. Jeg skyder sådan nogle poison arrows, hvad det så end betyder. Det gør vi altså. Sådan der! Kan I bare flække nogle pile herned, så dør de? Sådan. Okay. Sådan der. Sådan der. Hvis ikke det var, fordi jeg tog så meget damage, så ville jeg synes, det gik godt. Kan vi ikke bare sidestep os igennem det her? Sådan der. Sådan der. Ah, der. Okay. Kan vi så bare tage alle dem her fra range nu? For eksempel der ham dernede, der står og skyder. Er det pænt irriterende? Kan vi gå af med ham? Hvordan prøver den bare på ham? What? Er det rangen, der... Okay, vi kan sagtens dræbe dem her. Jeg ved ikke, om det er snyd at gøre det på den der måde her. Men, det er ham her, vi skal tage. Dø. Sådan. Så kan vi nemlig bare løbe ind til dem her. Og så burde det bare være easy peasy, måske. De gør ikke engang noget. Okay, den sidder fast igen, den der. De gør ikke engang noget. Hvad fanden sker der? Er I fuldstændig snobt om, eller? Hallo? Okay, nu blev du sur, hva'? Jeg lige dræbte alle dine venner. Det er du ligeglad med. Na-na-na-na-na-na-na-na-na. Der er ikke engang nogen, der kan skyde mere. Okay, den brænder bag i hovedet. Hvordan kan det være? Jeg er spændt på ham der med rustning. Kan du dø? Så jeg er spændt på ham der med rustning lige om lidt her. Hvad med dig? Skal du også? I har dræbt Sebastian. I har dræbt Frederik. Men kom, Keen er den bedste. Ham kan ingen tæske. Blue guys one. Lige i munden. Easy peasy lemon squeezy. Kommer du til at slot mere eller? Okay, jeg tror vi når til slot nu. Vi har mange folk. Og jeg starter bare uden noget stof her. Okay, hvad gør mine folk nu? Det kan være, jeg ikke engang behøver at gøre noget. Skyd. Hvis du lige skyder på, den kunne være fedt. Hallo. Som din commander anbefaler dig at gå med frem. Okay, du gør noget nu. Super. Så lader jeg bare være med at sige noget. Nej. Okay, det var ikke meget, den port kunne holde. Alle mine heste er døde. Alle mine heste er rip. Det gik pænt stærkt. Det var pænt nederen. Okay, og de bruger bare alle deres pile på at få den sidste hest der. Kom her. Alberte. Det hedder min hest der. Den hedder Alberte. Nu redder vi på dig også. Sådan der. Na-na-na-na. Vi er nødt til at holde sådan en lille smule baggrund, tror jeg. Hvis jeg slår her, rammer jeg som en egen hest på noget tidspunkt? What? Hvad døde jeg af?
Okay, det kan være, at videoen kan man se, hvad jeg døde af. Men jeg følte, det gik godt. Ja, det gik fint. Og så døde jeg bare lige pludselig. Okay, first person you. Skal jeg komme Keen frem og tage nogle slag måske? Hov. Øjeblik. Når jeg slår også noget, er der så... Kan man slå på bestemte måder? Næh. Det ser random ud, hvordan han slår, umiddelbart. Okay, fordi hvis han slår fra den her side af... Det er dem der, der bare nakker alle mine heste! De redde bare hen over dem der! Det er dumt. Det er mega dumt. Okay, hvis nu hugger the wall her, så kan de vel ikke ramme os, kan de? Sådan der. Der. Kom Kinan. Au, okay, det kunne de godt. Synes jeg at sige, kom Kinan bedst. Jamen, kan ingen tæske, og så kunne de bare alle sammen tæske ham. Hallo? Vi kan være venner. Sådan, okay. Åh, gik jeres tårn i stykker. Det kunne ikke holde til én sten. Der er der altså ikke meget bevendt, ved jeg våge påstå. Ikke meget bevendt, skulle jeg hilse at sige for prins Nød. Så er der dem herinde. Hvad sker der for... Okay, så kommer jeg... Okay. Nu! Hallo? Nej! Det betyder på mig! Okay, de er altså ikke meget bevendt, de der heste der. Så er det. De løb bare alle sammen ind og døde. Undtagen ham. Vi har en hest der, hvis vi... Men ved du hvad, jeg vil ikke have en hest. Det er ikke gået godt endnu, mens jeg har haft en hest. Vi har brug for, at Frederik hernede gør sin ting og ødelægger et eller andet. Fordi det er det eneste ven. Det... Okay, fint nok. Det er godt ramt, Frederik. Og du rammer en mand lige i bøtten med den der sten der. Men hvis du nu i stedet for fokuseret på alle de der archers deroppe, kunne være mega fedt. Har du tænkt dig at gøre noget? Kan jeg ikke overtage den der? Du magter det ikke. Kan jeg tage den der for dig? Fordi det er jo ikke, det er ikke lige dig. Det, jeg tænker, det er bedre at komme Keen til den. Kan det? Kan jeg tage den her, hvis du lige... Kan jeg så tage den nu? Press... Oh god, kunne jeg bruge den først? Hallo? Reloading? Hvordan sigter jeg? Der er noget der. Okay. Okay, det kan godt være, at næste gang lader Frederik gøre det, fordi... Det går ikke skidt. Hvordan sigter jeg? Har ingen idé. Vi kan gøre sådan den der. Hvordan får den op af den der? Press G to leave catapult. Det er ikke derved. Okay. Kan vi skyde højere op, eller hvad fanden sker der? Nope. Okay, vi lader Frederik klare den næste gang. Det der var kom Keen ikke særlig god til. Beklager. Alright, vi er inde. Born. Eller næsten nede. Og det hele ligger for os fødder nu. Jeg ved ikke hvad jeg siger. Jeg prøvede at sige et eller andet, og det er overhovedet ikke det. Jeg bliver hjemme med at sige. Jeg har ladet mine folk klare det meste af det. Det synes mig om, at det er hemmeligheden. Det er hemmeligheden til at vinde. Sådan der. Så er der kun... Hvad er det? Silverkongen. Silverkongen og hans trofølge er tilbage. Kom Keen har tænkt sig at kaste sit sværd på Silverkongen, når mine folk lige er kommet en lille smule længere frem her. Sådan der. Og så kan jeg gøre sådan der. Backstab! What? Okay, lige meget. Giv mig lige sværd. Øjeblik, vent på. Kom Keen. Nej, kom Keen med her. Backstab! Okay, vi vandt alligevel. Det var lidt antiklimaktisk. Okay, så vi har kigget på den her del her. Der er flere ting, vi kan kigge på. Der er rigtig meget i det her spil, faktisk. Og det er gratis. Det overrasker mig en lille smule. Der er så mange forskellige ting i et gratis spil. Der er også custom battle, som jeg tænkte, vi kunne kigge på. Der er også random battle. Det kunne måske også være meget sjovt at se, hvad spillet har at byde på. Så er der Conquest og King of the Hill. Lad os tage et random battle. Skal jeg gøre noget som helst? Creating battle. Jeg skal ikke gøre noget som helst. Skal I sige, det bliver nat? Det er nat. Okay, det er lidt for random. Hvordan skal jeg kunne se, hvem der er blå og rød? Okay, jeg skal se det udefra, ellers så går det helt galt. Okay, jeg tror missionen er at komme ned og få det der flammesværd dernede. Eller det der lyser. Men jeg tror til at starte med, skal vi hjælpe vores venner her. Jeg har ikke dræbt den eneste endnu. Og jeg er næsten død. Super. Super, godt lavet, Kompikin. Jeg hjælper. Okay, jeg hjælper ikke alligevel. Okay, kom... Okay. What the crap, man? Det er helt vildt svært der. Kan man... Retry. Så får jeg bare en ny random, ikke? Det ser meget ud, som om det er den samme random, vi har fået. Bortset fra, jeg har et pin nu i stedet for. Super. Det er bare dejligt. Giv mig... Undskyld, du døde, Frederik. Giv mig den der i stedet for. Sådan er jeg med heller af. Kan også få dit armor, det kan også være fedt. Jeg ved ikke, hvem jeg er med, jo. Okay, kom væk alle sammen. Kom Keen, skal fri. Hvorfor er der så mange? Hvad nu til bare, du er ned og tager det der svært, der har så vundet? I kan ikke røre mig. Kom Keen er den bedste, ham kan ingen tæske.
Jeg skal have det der magiske sværd, så kan vi klare os. Yeah! Vi vandt, hvor vi sindssygt det her spil. Okay, det er måske en lille smule snyd at gøre det på den måde. Men så var der også King of the Hill, og lad os prøve det her custom battle. Bare for at se, hvad man kan i det her. Jeg har ikke nogen idé overhovedet om, hvad man kan. Man kan save, man kan mount off blue units. Okay, så vi har nogle forskellige ting. Red Kingdom. Det er nederen. Forest. Forest er sjovt, synes jeg. Large rain, weather. Hvad gør det? Nu sniger det. Okay, så weather betyder bare, det kan være hvad som helst. Clouds. Lad os prøve at tage skyer af. Jeg tænker, det måske kunne give noget frame drop eller sådan noget. Så har vi deathmatch. King versus king. Det lyder mega fedt. Place red king. Det er place blue king. Det er. Og choose equipment. Det er så mig. Det kan vi sikkert. Okay. Objects. Traps. Åh, det lyder mega fedt. Horse trap. Man trap. A trap with dangerous spears would remove Arthur ground. Den lyder mega fed. Lad os tage nogle af dem. Jeg ved ikke. Jeg tænker, de her traps bare dræber alt og alle. Sådan, nu har vi nogle af dem i hvert fald. Lad os få nogle. Vi har bare traps ned. Snap trap. Fire trap. Kan vi. Small wolf cage trap. Så hvis man kommer tæt på den, så rører der ulvet. Hvordan kan jeg styre, hvem de er med de her? De er med de røde. Hvordan styrer jeg, hvad for nogen der er med de blå? Ali. Okay. Det bliver bare totalt random der. Alright. Traps. Hvordan sætter jeg nogle folk? All. Jeg vil sætte nogle folk. Hvordan gør det? Vi kan bygge alle mulige ting af. Okay, lad os prøve det her til at starte. Bare for at se, hvad det går ud på der. Lad os se, er der noget heroppe, vi skal gøre? Undo, random battle, help. Okay, choose equipment. Kom, skal have det sindssygste. Er det sindssygste? Skal den der, og den. Den der er rigtig fed. Ultra ripped. Heavy spiked. Han kommer til at være så sindssygt mere. Og jeg skal have en elefant. Okay, det skal jeg. Vi skal have en hest. En armor. Nej, jeg skal have den der elefant der. Men den siger, at det er bedst, hvis jeg er sådan en distance ting. Det er måske fint nok, hvis jeg har en sindssyg elefant. Og vi skal have flame crossbow. Okay, kom, Kina er klar nu. Kom, Kina er klar. Der. Play. Jeg er spændt nu. Hvor er min elefant hen? Hallo? What? Hvor er min elefant hen? Okay, rip. Det hele. Hvor er min elefant? Okay, de blå vinder. Det er fint nok. Men hvor er min elefant? Kan du komme ud, lille basmand? Jeg tror, jeg havde en elefant. Okay, ulvekamp. Nej, min tabt. Nej, det er en OP ulv. Hvad sker der? Den flækker bare det hele. Okay, nu vil jeg ikke finde sig i den der. Nej! Den er sindssygt, den her ulv. Okay, kongen. Så den gik lige i fælden. Okay, så sker der vist ikke mere her, tror jeg. Hvad gør det der? Tog vi dit screenshot der? Ej, jeg får ud af, hvor vi sætter folkene ind. Det var højt den anden side. Vi kan sætte alle mulige sindssygt der. De skal have nogle af dem der. De skal have nogle af dem der. De skal have helt vildt mange af. Crossbows, de er super nederen. De skal have en bunke af herovre. Og det er nogle af dem der også. Og så skal de blå have. Hawachi thingies. Dem skal vi have nogle stykker af. Det er stensikkert. Sådan der. Og vi skal have. Der var elefanten spear thrower. Den skal vi have to af der. Og en af der. Og rib de røde. Okay, hvad kan vi. Julemand. Det skal vi også have nogle stykker af. Hvorfor ikke? Why not? En cannon. Ja, jeg tror også vi skal. Sådan der. Der er flere elefanter her. Der er nogle heste. Lad os få nogle hestebasser. Det er. Jeg tænker, at de her ulve, vi har. Okay, der er rimelig mange af de røde. Jeg ved ikke, om vi. Lad os lige prøve at se, om vi kan vinde her. Kan jeg bestemme, hvor jeg selv skal være henne? Troop placement. Jeg har ingen af dem, hvordan jeg vælger, hvor jeg selv skal være. Load, save. Go! Du. Jeg har ikke sat nogen i det der hus. Jeg har bare sat det der hus. Men det er sjovt. Okay, så er vi allerede i gang. Så er der allerede vild krig her nu. Kongens. There we go. Rip alle de røde. Og en af mine elefant. Rip de røde. Kom så elefant, do your thing. Okay, ulven. OP ulv. Nej, ikke nogen OP ulv. Rip kong rød.
og kætten brækket til dem med snablet, så vinder vi bare. Det er sindssygt. Jeg elsker det. Ej, jeg er mega glad for det her spil. Det er ret sjovt. Jeg tror lidt, at... Altså, vi har nogle ting, vi ikke rigtig har prøvet endnu. Vi har... Lad os prøve at se her. Vi har King of the Hill, vi har Conquest, som vi godt kunne lege lidt mere med, men jeg tror, vi kan få meget sjov ud af, og for det første prøve noget mere Gladiator, og se, hvor langt vi kan nå, fordi 20, det føler jeg ikke er vildt langt. Jeg tror godt, jeg kan blive bedre til det, og nå endnu længere. Og så Custom Battle, tror jeg også, vi kan nå rigtig, rigtig langt med. Men hvis I godt kunne tænke jer at se endnu mere Ancient Warfare 2, så kan I vise mig det super nemt, ved at smide likes og kommentarer og alt sådan noget lige nedenunder. Og husk også, I kan nu stemme på, hvad jeg skal spille til på mandag til Dudes Day. Det gør jeg, der er et link lige nedenunder også i den øverste kommentar, skulle det gerne være. Uanset hvad, det er tusind tak, fordi I så med. Jeg håber, I alle med. Vi ses i næste afsnit.